Dynasty League TV. Vi skal videre i dagens sendeflade. Næste program i rækken er The NFL Thompson Show, efterfulgt af Marks Køkken. Men allerførst reklamer. Nu er den her. Nix T-Tour 2025 Edition. Sekundær kvalitet fra en sekundær GM. Den indeholder dårlige line-up beslutninger, dårlige draft pick beslutninger og generelt alt det dårligdom, du står og mangler. Køb den hos en ejendomsmægler nær dig. Vi introducerer netbits.com, online aktioner, der har taget verden med storm. Der er ikke det, du ikke kan få. Du kan blandt andet få Nix Tiltor årgang 2019, en eksklusiv årgang fra dengang Nix ikke tiltede så meget, som man gør i dag. Du kan også få en æske til alle de ringe, du ikke har vundet. Derfor er æsken meget, meget lille. Hvis det ikke er nok, så kan du også få en paryk, så du kan ligne dreje på og uden for banen. Du kan tilklippe parykken, så du også kan bruge den andre steder på kroppen. Alt kan købes online hos netbits.com. Det var aftenens sidste reklamer. Nu skal vi videre til The NFL Thompson Show. Velkommen til NFL Thompson Show. Vi skal dele nogle priser ud for 2025-sæsonen, der gik, og så ser vi også frem imod 2026-sæsonen. Men inden alt det, skal vi også lige have lidt sjov blade, så det starter vi med. NFL Thompson Show. It's the NFL Thompson Show. NFL Thompson Show. The NFL Thompson Show. It's the NFL Thompson Show. NFL Thompson Show. Vi har nemlig været på kortmesse, hvor man kan købe Pokémon-kort og football-kort og fodboldkort og så videre. Og nogle af de mest eftertragtede kort ud over Pokémon, det er faktisk de her Super GM's. Og vi var heldige at få fat i en pakke. De er fucking dyre. Men det kan jo være, at man trækker noget godt, og så har man faktisk tjent pengene hjem. Eller mere til. Så lad os se, om vi trækker noget godt. Så må vi jo så se. Og I har også mulighed for, at jeg er derude og købe de her kort efterfølgende, fordi vi skal jo have nogle penge ind igen i det NFL Thompson Show. Men det første kort, vi har trukket her, det er Hamburg Mads. Det er ikke så sjældent et kort. Det er jo meget sjovt, men der er nogle vildere kort i sættet end Hamburg Mads af massene. Men ja. Så har vi en lidt mere sjælden en. Hvis jeg lige kan få kortet frit her. Det er smilende stoffer. Det er jo ikke så tit man ser det. Så det er faktisk et super rare topskort det her. Næste billede, det er lidt et kedeligt kort. Integreret Bosnier. Og så kommer vi også til The Rares, og det er det super rare kort, vi har trukket her, som er mange penge mere. Pristine Premium GM, One of One, Full Monty DDA. Det er noget, der dur. Så det var et hit, må man sige. Det var et hit. Så skal vi have delt nogle priser ud fra 2025-sæsonen. Vi skal have delt dem her ud. Som der kun var en, der vandt ringen, så er der altså flere, der kan vinde nogle priser. Så helt tomhænd fra 2025 behøver man nødvendigvis ikke at have gået derfra med. Første pris, vi skal have delt ud, det er til årets entertainer. Det er til den GM, der har lavet det bedste indslag i løbet af året, om det er et opslag i chatten, om det er en podcast, om det er noget helt tredje. Men den, der simpelthen uden for banen har bidraget med den største underholdningsværdi. Og vinderen af årets entertainer er selvfølgelig Schmyk. Den er nem at gætte. Men hans Hitler-indslag, videoformat, der undergang, eller hvad fanden den hedder, det var top dollar. Så den næste pris, vi skal have delt ud, det er årets overraskelse på banen. Og det vil sige, hvem er gået fra zero til hero, eller noget af det. Og hvem har overrasket mest, og man kan sige, en der er med om budet, det var jo DDA, der for en gang skyld ikke blev sidst. Men det er faktisk ikke det, der er årets overraskelse. Årets overraskelse,
2025 af El Cartel. Han går fra at have været blevet sidst til at komme i playoffs. Det er fandme i orden. Så skal vi til næste pris, og det er årets ringeste GM. Og der er jo også mange om budet, må man sige, men der er en, der ligesom topper alle de andre. Årets ringeste GM er ingen andre end Schmück. Så ja, man kan godt vinde mere end en pris, og det har han så gjort. Han har ingen ringe, men nu har han til gengæld 2025 awards. Best guy off the field, worst guy on the field. Det er så piklende ringe og gå all in i 2024. Fell short, det er hvad det er. Han går for et run mere, pretty cool. Vi når til playoffs i 2025, og så har manden ikke en quarterback. Det er så useriøst som noget kan være, og så hamrende ringe, at du får årets ringeste GM, også bedre kendt som årets DDA Award. Den får du, Schmück. Så skal vi til årets Karma is a Bitch Award, og det er simpelthen den GM, der er blevet ramt mest af karma på en god måde. Der er også en håndfuld om budet, og mange, hvor man kan sige, det er sgu dejligt, at karma i et eller andet omfang findes. Men der er selvfølgelig en, der overskygger dem alle. Nemlig, at Nicky Eckhart, han går hele vejen til finalen med halvdelen af rosteret stjålen fra DDA, og så taber han finalen på grund af IDP's. Og selv samme DDA er skyldig, at IDP's lige havde et ekstra år at køre på. Det er fandme på en fed måde. Karma is a bitch. Jeg tror, vi alle sammen er glade for, at du har 3 ringe, Mark. Mad respect. Og Eckhart, du må så nøjes med den her. Så kigger vi frem mod 2026-sæsonen, hvor vi kommer med en prediction for hvert eneste hold. Så laver vi en komplet rundown. Vi starter med El Cartel. Der er ikke så meget at sige om det hold. Det er meget leverpostej, hvor ligesom der er skudår, jamen så hver 4 år cirka, så kommer Cartel lige med i top 6 playoffs, men gør selvfølgelig ingen figur af sig i playoffs. Og det er lidt samme mønster, der kommer til at fortsætte. Nu har han lige været i playoffs, så nu går der lige en håndfuld øjnene af i playoffs igen, så han er et klassisk midterhold, men ikke top 6 hold. Så han bliver sådan noget 7-10. Jeg tror ikke, han taber, men han bliver sådan noget 7-10. Det er sådan ret nemmere at gætte. Det er leverpostej i sin reneste form. Så det er Gold-Blooded Super Freaks. Ja, man kan jo kun sige positive ting om den mand. En tredjedel af alle ringe, der er delt ud, dem sidder han med rundt regnet. Men for første gang i meget, meget lang tid, der forudser vi faktisk, at Gold-Blooded Super Freaks ikke kommer i playoffs. Vi tror på, at han går i gang med et rebuild. Han har ro på nu, han har 3 ringe. Nu kan han lige trække vejret, læne sig tilbage og lave et ordentligt rebuild. Og det koster så playoff i år om igen, og det kan han også godt leve med. The Age Train, hvor tiden er ved at indhente ham. Færre hår på hovedet. Gør ikke rigtig noget ved det. Bliver 1 år ældre for hver år, der går, og det gør hans trup også, og han står sgu lidt stille. Og han har tit stået i den der mellemvej. Skal jeg gå i rebuild? Skal jeg ikke? Skal jeg gå i rebuild? Skal jeg ikke? Og det værste, man kan gøre, det er ikke at gøre noget. Ligesom når man er i byen, ikke? He who hesitates, he masturbates. Kommer ingen vejen ellers. Og det er bare det samme, hvor han er ramt af. Så nu er han virkelig i ingemandsland. Skal han bare fortsætte same shit, different day, og blive sådan noget 5-8. plads? Eller skal han ud i et rebuild? Og det bliver rigtig spændende at se, hvad han gør. Vi tror på herinde, at han faktisk får fingeren ud af røven og går i gang med et større rebuild og misser playoffs. Så er vi nået til Katy Cats, darlingen i ligaen, og den er ret simpel. De næste 5 år, der kommer Katy Cats i playoffs, så mere kan man ikke bede om. Så er der Patriots of Knicks, som vi tror på vinder ligaen i 2026, og om ikke andet i hvert fald når rigtig, rigtig langt og dybt i playoffs. Så det er vores prediction med Knicks åbenlyst bedste roster i ligaen. BBVC, lidt sneaky forandringer, han har lavet på sit hold, men selvfølgelig ikke i en størrelsesorden, at han kommer i playoffs, men jeg tror bestemt heller ikke, at han repeater som taber. Han blev sådan noget bund 4 uden at tabe, men holdet har altså potentiale til rimelig snart og kan mere end bare det. Så er vi nået til Jonas Jakobsen, All Day J.
Han er, hvad skal vi kalde ham, en spændende Hansen. Så det er jo, hvor spændende det er, men han er en spændende, eksotisk Latino Hansen. Så det er jo en leverpostej med bacon, I guess. Men det bliver ikke til playoff, bare fordi du putter bacon i en leverpostej. Det er sgu stadigvæk en leverpostej. Jeg glæder mig til den dag Jonas han stempler ind og faktisk bruger hans top secret draftboard til noget positivt og forvandler hans hold til noget, der kan konkurrere. Så er der Gridiron Cowboys. Og hvem ved hvad der sker med det hold? Han ved det ikke engang selv. For hver uge der går, der kan det ændre fuldstændig kurs. Dynastien svarer på en bitcoin og gør det ikke mindre usikkert, at manden ikke engang dukker op til draft day lige pludselig. Men sjovt nok, uden at kunne snakke med nogen på draft day, så når man kun lige at vågne dagen efter, og så har han spillet sig til et 29 pick, som man ikke engang har måttet snakke om. Jeg har personligt selv været i dialog med Anders, der gerne vil købe Brian Thomas og Neighbors, og jeg har hele tiden tænkt, når 29 picksen er frigivet, så skal jeg sgu nok tage fat i der, makker. Men jeg har selvfølgelig ikke måttet skrive til Anders, hej Anders, når de 29 picks er der, så kan vi tale. Det må man jo ikke engang skrive. Så jeg har ikke skrevet til ham. Så jeg godt nok, det er et mystery, at Gridiron Cowboys, der selvfølgelig heller ikke har nævnt over 20-29 picks før i går, har han fandme hurtigt til at få det trade til sig, så respekt for hastigheden, hvis man tror på, at der er rent mel i posen i hvert fald. Motor City, sidste år i et seriøst voksen rebuild, der tager nogle år, men fra 2029-sæsonen, fra 2027-sæsonen, der er Motor City i playoff 5-6 år frem, og lidt af Katy Cats, som så allerede nu kommer i playoff, men Motor City først fra næste år. Smyg, 2 år i træk har han været all in, og det største spørgsmålstegn i ligaen. Skal han fortsætte med at være all in, eller skal han stoppe, mens lejen er god, og så stille og roligt begynde at rebuild? Jeg tror, og det er jo de unge, der ikke har den der tålmodighed, jeg tror ikke GM Smyg har tålmodigheden. Så han tager et år mere, hvor han går efter det. Han lærer sig forføre af, at nu Worthy ved at et fordi Reggie Rice er værdiløs, og du ved, han finder de der små huller i osten i positiv forstand og tror på den igen. Så han kommer i playoffs, men ikke mere end det. Og så kommer regningen næste år. Så må man tage den derfra. Og så er der rosinen i pølseenden. Det er det der. Han tror år efter år på playoff. Han har lige en my mere tålmodighed end Smyg, men ikke meget mere end det. Tager ikke det længerevarende rebuild. Tværtimod. Han skaffer lige det enkelt eller 2 piece for et push. Men det push, det skal flytter ham bare fra 10. pladsen til 7. pladsen. Men så må det være sådan jo. Han er i hvert fald udenom taberstraf og evig ydmyghed. Så det er jo altid noget. Fordi det er værre at tabe, end det er fedt at vinde. Det er vi alle sammen enige om. Så jeg tror også bare, det er det, han har indset, at han vil sørge for, at han ikke taber mere. Og fair nok. Altså, det er et Premier League hold, der ikke vil rykke ned. Fair enough. Det var alt, hvad vi havde at bringe i det NFL Thompson Show. Vi har puttet vores bedste pack pool i en card protector. Og kunne du tænke dig at vinde den derude, så ræk ud. Så finder vi en løsning. Så er der ikke mere NFL Thompson Show i denne omgang på Dynasty League TV. Så vi skal videre i aftenens sendeflade. Og nu er det tid til Marks køkken. Hedder du Nick Eckhardt, DDA, og er du rigtig, rigtig træt af at have tabt den finale, og dermed har du formentlig også en masse Next tiltår i overskud. Men hvad gør man med de her tiltår? Det er jo det helt store problem her i 2026. Der er simpelthen så mange af dem, og der kommer kun til at blive flere, alt efter hvordan prognoserne ser ud lige nu. Så er det heldigt, at vi har en måde at løse det på, og det har vi simpelthen ved, at vi kan lave tilkagen. Og det vigtigste i dem er sådan set bare, at du har rigelig adgang til Next tiltår. Det skal helst være overgang 2025, men der er også rigtig godt supply af dem. Så derfor så er det vi viser jer her i dag i Goldblooded Superfix køkkenet. Og det er jo i bund og grund opskriften på, hvordan du opnår succes. Og det er jo unægteligt på skuldrene af alle andres Nicky Eckhardts tragedier.
Det er den nøgleingrediensen. Og så er det ellers bare noget fucking andet, du blander i også. Så lad os komme i gang. Det første, vi skal bruge, når vi går i gang, er en god omgang tiltår. Og først skal vi selvfølgelig sætte ild til lortet. Og hvad er tiltår uden ild, bedst løjer, gang og gøjl? Jo, hej, hvor den kan. Imens den brænder her, så kan jeg simpelthen, at vi kan lave resten. Starter med fucking af. Ned med lortet. Så tager du lidt mel. Bum. Bob's your fucking uncle. Skal du have lidt sukker jo, fordi det skal der til. I med lortet. Bum. Og så kører vi det, som det næste er den vigtigste ingrediens. En lille smule kulør af det brune. Den kan godt lige tage lidt til. Sådan der. Bum. Så har du den vigtigste ingrediens tilbage. Dine NYX tiltår. Og igen, rigeligt er det, så du bruger bare til. Og så pisker du. Du pisker, som var du Nicky Eckhardt i en finale, der virkelig prøver at vinde, men simpelthen bare ikke magter. Så tror jeg, at vi er ved at være der. Når den ligesom er ved at se rigtig trist ud, så er du ved at være der. Så ned i et lille ovnfad med den, og så skal den jo ellers bare ind i ovnen, tænker vi. Og har det jo vigtigt, at når vi kommer den i ovnen, at vi lige husker at tænde ovnen først. Ikke Mads Paknes. Og Smyk. De yngre mennesker skal have hjælp. Du sætter den på fuck all type, og så sætter du den bare på småkagegrader, og så tyrer du dig ud af den. Bum. Og nej, hvordan er de her kommet op, de her charts? Det var altså om ikke meningen. Det er jo lidt statistik, der kort viser, at fordelingen af antal ringe, alle manager imellem, inklusive legenden Fatty, a.k.a. The Big Show. Og den viser jo så, at der er mange her, der har ingen ringe. Så kommer der så nogen herhen af, der har en ring. Og så er der en ordentlig spike her. Øj, for en spike. Det er jo ikke en, det er jo to, det er jo tre ringe. Altså, og hvem er det? Det er jo GPS. Det er jo mig. Så kan man jo sige, at vinde tre ringe, det kunne alle jo gøre. Men nej, det er kun mig. Nå, ind i ovnen med. Nej, hvordan er den kommet derind? Sådan der. Ind i ovnen med den i hvert fald, og så lukker du. Ja, men det er sådan, det er jo ikke sådan, når man har vundet så mange ringe, så de her ting, de forputter sig. Altså, det er jo væk med det. Og så skal den jo ellers bare køre i et sted mellem 3 sekunder og 4 timer. Det afhænger af humøret. Så derfor så tror jeg faktisk, at det er ved at være der. Den var ikke helt færdig endnu. Men imens vi så står og venter på det, så kan man jo så altid tænke over livets store spørgsmål. Det kan jo være ting som, hvordan kan Nicky Eckhardt ikke have mere end en ring med det fuldstændig stacked roster, han har, og ingen skader. Altså, hvordan kan han kun have en ring, hvor vi er nogle andre, der står og har 3 ringe med 3 vidt forskellige hold. Altså, det er jo tankevækkende, men det må jeg jo selv ikke have råd med. Så skulle den meget gerne være færdig derinde nu. Nu er den virkelig fået, så hatten den passer. Den er der, ja. Nej, hvor er den bare blevet fin. Jeg ved ikke, hvordan er de nu. Altså, det er jo igen,
så ligger der bare et par champion-ringe og venter. Altså, det er jo ikke... Altså, det ja, når den tredje kommer, så jeg ved snart ikke, hvor jeg skal gøre den. Altså, men... Og så kan du se, hvis du har fulgt opskriften rigtigt, så ender du bare med en fucking kajkage med big balls. Og det er fucking det. Dette tv-køkken var bragt til dig af 3TC Kuren. The 3-time champ Kur. Prøv den nu. Det var alt, hvad vi havde at bringe i denne omgang på Dynasty League TV. Se med næste gang. Til dem af jer derude, som har Dynasty TV Premium Plus abonnement, ja, der kan I allerede nu inde på vores hjemmeside streame Kasper Drejers nye erotiske noirfilm Rødhætte og de 7 store dværge med Kasper Drejer selv i hovedrollen som Rødhætte i denne anmelderroste moderne voksenfortolkning af det klassiske eventyr.